så her i billedkunstlokalet på Ådans skole, for at finde ud af, og hvad de synes om Ådans skole. Jeg har fundet en. Hvad har du et kommentar til Ådans skole? Jeg spørger Jesper. Han virker meget motiveret om det. Har du en kommentar til Ådans skole, unge mand? Jeg hader Ådans skole, det er bare noget lort. Fantastisk. Vi går, og så går vi rundt til det næste bord. Vi har en lærer, som der muligvis har en mening. Goddag, Nikolaj. Har du en kommentar om Ådans skole? Det er jo super sted. Et skønt sted. Det er lærerne. De har så meget. Hvad har du at sige om Ådans skole? Sikke noget lort. Det var det her bord. Lad os gå videre til det næste. Prøv at se, vi manglede stadigvæk nogle af de andre ved vores bord. Hallo? Hallo? Hej det der. Har du kommentar til Ådans skole? Det er et meget godt sted uden hende. Har du en kommentar til Ådans skole? Ja, han skal købe mig en lyserød lynlås til fødselsdagsgave. Køb en lyserød lynlås ind i fødselsdagsgave. Har du en kommentar? Hallo? Har du en kommentar om Ådans skole? Nej. Havde vi filmet til ligesom? Det er derfor, jeg ikke har nogen kommentar. Det er nu, du har chancen. Lad os gå hen til det her. Hallo, dig med trøjen der og håret. Har du en kommentar til Ådans skole? Ja, jeg har faktisk en kommentar. Vil du sige den? Nej. Hvad gør vi ved det, Tobias? Vi må spørge nogle andre. Har du en kommentar til Ådans skole? Ja, Endnu en. den er ikke så god. Der er rigtig mange stemmer imod Ådans skole. I kan godt slå mit ansigt, ikke? Jo, det kan vi. Hvad var det, du hed igen? Jeg hedder Johnny. Ja, han hed Mohammed. Nej, jeg hedder Johnny. Nå, Johnny the Big Bunny. Nej? Nej, ikke nu. Jeg skal ikke skide. Hallo, dig der. Hallo. Vil du have en Vil du sige en noget? Vil du sige noget? Ja. Hvad? Du står i vejen for kameraet, den spil. Er 17 cm lang, når den er slap. Altså, vi er færdige. Hallo, jeg vil gerne lige... Det var dumt sagt, det vil jeg synes. Ådans skole. Et dejligt sted.